Vi starter ud med en helt normal tom side her. Nu vil jeg så vise dig, hvordan du hurtigt kan lave en forside. Vi går ind under fanebladet, som hedder dokumentelementer. Der er der en herude til venstre side, der hedder forside. Den kan man trykke på, og så er der forskellige forsider, man kan bruge. Vi prøver til den her. Så har vi en forside. Nu vil vi lige prøve at vise et sideskift. Det ligger også ind under dokumentelementer og hedder meget simpelt sideskift. Hvis man trykker på pilen her, så kommer der forskellige ting, som man kan bruge, alt efter hvordan man gerne vil have sit sideskift. Vi kan prøve at tage den. Så dukker der en side op, og den dukker op der, hvor markøren den har stået. Her har vi en ganske almindelig tekst, som jeg har hentet ind på nettet. Nu synes jeg lige, at vi skal gøre lidt ved den. Vi kan for eksempel den her ind. Sådan til hver afsnit. Sådan lidt sjove forskellige ting. Men vi kan også gøre det, at vi kan sætte et billede ind. Når man skal sætte et billede ind, går man op i indsæt. Så tager vi foto. Et billede fra fil. Hvis det er et billede, vi har liggende som fil, ellers kan vi sætte en billedbrowser, og så kommer der forskellige forslag op. Vi tager et billede fra fil. Så går vi lige ind og finder et billede. Jeg har taget noget tekst om nogle katte, så vi tager et billede med en kat. Så er der et billede her. Så kan du så se, at når man sætter billedet ind, så kommer den automatisk over til formatere billedet. Så der kan vi så ombryde billedet, for eksempel hvordan den skal stå. Vi kan lave placering af den, alt efter hvordan vi har lyst til, at det skal være. Og det vi så også kan gøre, det er, at vi kan beskære den. Det gør vi ved, at vi går herop. Så har vi her cirka midt for, en hedder beskære. Der kan du se, at der kommer nogle markører frem på billedet. Dem kan man så trække i, ligesom man har lyst til. Sådan der. Og så trykker man lige op på beskær igen, og så er billedet beskæret. Som du kan se, så er der mange forskellige ting, man kan lave i Word, udover bare at lave tekst. Så det vil jeg lige prøve at vise her. Vi går op i indsæt, så prøver vi at tage den, som hedder figur. Så er det så smart, at der kommer sådan en lille vindue op, hvor der er forskellige faneblade. For eksempel der er figurer her, og det er faktisk meget simpelt. Man trykker bare på en figur, trykker den over, så har du en figur. Og så kan du trykke på fanebladet heroppe, der lyser op, det hedder formatere. Og så derinde kan du så lave forskellige ting med din figur, du har sat ind. Og det gælder faktisk også for symboler. Vi tager bare fat i den, så trykker vi den, så er den der med det samme. Og multimedie, klip, lyd, fotos kan man så også gøre det her. Og der er det så smart, at fordi at jeg har Mac, så har jeg også det der iPhoto. Så der kommer også alle mine billeder op fra iPhotos, som jeg kan tage ind og bruge, hvis jeg har lyst til det. Ja, den eneste ting, der ikke lige er i den her lille vindue, som de kalder medie, det er det, der hedder Smart Art. Den har sin egen faneblad heroppe. Trykker på den her, og så er der forskellige Smart Art, som de kalder det, som man kan bruge. Det vi gør, det er, at vi finder en, vi har lyst til at bruge. Så trykker vi på den. Så kommer der sådan et vindue op her, hvor vi så kan skrive, hvad for noget tekst vi vil have de forskellige steder. Vi kan skrive Word, vi kan skrive med det. Og der kan vi så også lave for eksempel indryk, hvis de skal være et andet sted end der, hvor de er. Vi kan rykke det opad, vi kan rykke det nedad. Vi kan fjerne en, vi kan putte en på.
Så vi kan gøre den så lille eller så stor, som vi har lyst til. Nu for eksempel gøre den der. Så hvis vi tager vi har fået fat i, så skulle vi gerne kunne flytte den med over. Det kan vi ikke. Vi prøver lige at sætte der. Så kom den. Så kan du se her, der er sådan en fin smart art, hvor der står Word om med det. Ja. Nu har jeg vist lidt med smart art. Skal vi så ikke lige prøve at tage fanebladet ved siden af, der hedder diagrammer. Der har vi forskellige kategorier herovre i venstre hjørne, vi kan vælge. Jeg plejer for det meste at tage den, der hedder søjle eller cirkel. Det kommer op af en hel masse forskellige forslag til, hvordan man kan have et diagram. Der er både i 2D og der er i 3D. Hvis vi så trykker på den ene af dem, så kommer der Excel fra, hvor man så kan skrive, hvad der skal stå i diagrammet. Der er kategorierne, der er de forskellige søjler, tal, som man har lyst til at sætte ind i, og så videre. Man kan tilføje flere, hvis man har lyst til det. Man kan fjerne nogen, hvis man har lyst til det, og så videre. Så lukker vi lige det ned. Og så kan du så se, at så var der et diagram. Der kan man så se, at når den bliver færdig, så dukker der 2 nye faneblader op, der hedder diagram layout, hvor man kan gøre forskellige ting ved ens diagram. Der hedder også formatere, hvor man kan vælge, hvad for farve de skal være, og effekter og placering, alle de her forskellige ting. Hvis det nu er, at vi har lyst til det, så kan vi også godt lave en tekstboks. Den ligger inde under dokumentelementer, og i højre hjørne hedder tekstfelt. Den trykker vi på. Så kan vi enten vælge almindelig eller lodret. Prøv at sætte almindelig. Vi tager vores markør ned, og så markerer vi, trækker ud i det område, vi gerne vil have vores tekstboks. Og der kan vi så skrive, hvad vi lige har lyst til. Og så har vi sådan set en tekstboks, som vi kan flytte rundt med, ligesom vi har lyst til. Og igen kommer et faneblad op igen, hvor der står formatere. Så vi kan også formatere den, ligesom vi har lyst til. Der er også det, som der hedder WordArt. Som jeg kan skulle Der er også det, som der hedder WordArt. Der skal vi så ind i et andet sted, fordi den har ikke sin egen fanblad. Det er indsæt. Går vi ned og tager WordArt. Så kommer det så frem her, hvor man kan skrive det tekst, man har lyst til. Det kan gøre sådan der. Og igen dukker der et nyt faneblad, der hedder formatere, hvor vi så der kan vælge, hvordan skal vores baggrund se ud, eller hvad for noget fyld skal der være, streger og alle de her forskellige ting. Som du kan se, så har jeg lige fundet min tekst om katte frem igen. Det er fordi, vi skal lige prøve at kigge på noget, der hedder Unikal, eller sådan noget. Man går ind i indsæt. Nej, vi går ind i formatere. Det er rigtigt. Så er der en, der hedder Unikal. Den trykker vi på. Så er der 3 forskellige muligheder. Vi prøver lige at tage den her. Det simpelthen gør, det er, at det første bogstav i det afsnit, som vi står i, det bliver til et stort bogstav. Det bruger man typisk, hvis man skal lave bøger, for at starte et afsnit,
bruger man sådan en her. Vi prøver lige at sætte den igen. Så vil vi gerne lige kigge på noget dato og noget klokkeslæt. Der gør vi indsæt. Så er det den tredje øverste, dato og klokkeslæt. Her kommer der så en række muligheder op. Man kan vælge med, hvordan det skal se ud. Vi prøver at tage den her. Det man så også skal gøre, det er, at man kan vinke den her af, der hedder opdatere automatisk. Det vil sige, at hver eneste gang man åbner ens dokument, så har datoen ændret sig til at være den dag, som man åbner dokumentet igen. Vi trykker OK, og så kan du se her, at så er der lige datoen. Så vil vi også lige kigge på noget, der hedder objekt. Der går vi igen i indsæt. Så herinde i bunden her næsten har vi det, der hedder objekt. Så vidt jeg kan forstå på det hele, så er det for eksempel, hvis man har et andet dokument, som man gerne vil lave en henvisning til. Så kan man så gøre det her og vælge det form for dokument, man gerne vil have sat ind. Og så trykker man OK. Eller man kan tage fra fil af, så et dokument, som man simpelthen har lavet på forhånd. Så når man så trykker på det her billede af dokumentet, så kommer man til det dokument. Ja. Så vil jeg også lige prøve at kigge på ligningen. Der går vi indsæt igen. Så er der en, der hedder ligning. Og der kan man så skrive ens ligning. Det kommer frem her, man kan skrive den. Og der dukker også et faneblad op, der hedder ligningsfunktioner, hvor der er alle mulige forskellige tegn, du eventuelt kan få brug for. Ikke så meget noget, jeg kender til, så stærk er jeg heller ikke i matematik. Men det er super, at kan det jo. Ja. Som afsluttende har jeg fundet min forside frem igen, kan du se. Og det vi nu vil gøre, det er, at vi vil lave sidehoved, sidefod, sidetal. Og det gør man meget enkelt i dokumentelementer. Det er bare i modsatte sider, det vi startede med forsiden og sideskift. Her har vi sidehoved. Der er forskellige former, man kan gøre det med. Så kommer det frem her, og du kan så skrive det tekst, du har lyst til at skrive. Man kan sige look thickness. Så har vi sidefod, også meget simpelt. Vi trykker her, og der kommer igen en række forslag op. Vi tager bare den her. For eksempel skriver vi med det. Okay. Så vil vi også gerne lige have sidetal på. Den ligger meget tilfældigvis, meget bekvemmelig, lige ved siden af sidefod. Den trykker vi på. Så kan vi så vælge, hvad for en placering det skal være. Hvor sidetallet skal være hen. Skal det være øverst, skal det være nederst? Skal det være højre side, venstre side, centreret og så videre. Det vi så også her kan gøre, det er det, som man kalder specielt på første side. Fordi typisk vil du ikke have sidefod og sidehoved og sidetal på første side. Her kan man så vælge at vinke af, man vil gerne vise sidetal på første side, og så sige OK. Og så skulle der meget gerne komme et sidetal på første side. Den er bare ikke særlig nemt at se. Ja, det var faktisk det for denne gang. Hej hej.